Der er mange veje ind i politik. Men det var ikke den sædvanlige. Langt fra. Jeg startede i stedet for her, sammen med de andre millioner af danskere, som hver morgen står op, spiser morgenmad, afleverer børnene og tager på arbejde. Uden at tænke sådan specielt meget på politik. I dag, der afleverer jeg stadigvæk børn, og jeg tager stadigvæk afsted om morgenen. Men opgaven, den er en anden nu. Men de erfaringer, som jeg har gjort mig, de ting, jeg har lært, det er noget, jeg har taget med mig. Vi danskere, vi er stolte af vores arbejde. Vi er stolte af det, som vi hver især bidrager med. For mig, der galt det uden undtagelse. Det galt som skrotbise i Københavns Sydhavn. Det galt som udsendt soldat i Bosnien. Og det galt som jurist i nogle af Danmarks største virksomheder. Arbejdet, det var forskelligt. Men følelsen, det var den samme. Jeg har lært, at ingen kan alt. Men alle kan noget. Og sammen, der kan vi mest. Det er de danskere, som hver morgen står op, går på arbejde, som sikrer, at Danmark fungerer. Hver eneste dag er de et godt eksempel for deres børn. Hver eneste dag er de en del af et stort arbejdende fællesskab, som skaber værdi for vores samfund, uden at man måske altid tænker over det. Alle I danskere, som hver morgen står op og går på arbejde, I skal vide, hvor I har Venstre. På jeres side. Kære venner, jeg har ikke taget den slagne vej ind i politik. Jeg er selvfølgelig min fars søn. Ham er jeg stolt af. Meget. Og politik, det var i mange år en del af min fars liv, men ikke en del af mit liv. I mange år, der arbejdede jeg aktivt for at undgå at gå min far i bedene. Som ung, der var jeg overbevist om, at jeg ikke ville gå ind i politik. Også selvom min farmor så overbærende på mig og sagde, bare vent, det kan du slet ikke lade være med. Som altid, så endte hun jo med at få ret. Men jeg kæmpede imod, og det gjorde jeg længe. Og som ung, ja, der fravalgte jeg ungdomspolitik. Jeg gik i stedet med aviser, jeg gjorde rent i et murerfirma, jeg var pirkolog i en biograf. Fordi pengene, de skal tjenes, før de kan bruges, og det er godt at lære allerede fra barnsben. Da jeg var blevet student, så fandt jeg mig et arbejde som ufaglært hos en skrothandler i Københavns Sydhavn. Og skrotpladsen, den var, og det indrømmer jeg gerne, det var noget helt andet end det, jeg var vant til. Og det var kollegerne også. Det var hårdt at være skrotbisse. Det er det stadig. Men det er lidt arbejde. Og mens det for mig dengang var noget, der gav mig lidt penge på lommen, indtil jeg skulle aftjene min værnepligt, så var det for mine hærdebrede kolleger på pladsen, der var det noget andet, der var det noget mere. Og det var jo ikke fordi deres tilværelse, den var perfekt. Langt fra. De havde de udfordringer, de havde de problemer, som mennesker nu engang har med familien, med helbredet og med tilværelsen sådan i al almindelighed. En enkelt af dem var måske nok lidt tørstig, for der er meget støv på sådan en skrotplads. Der var sådan set masser af problemer, men der var ikke et eneste af de problemer, der var blevet mindre, ved at man havde givet de mennesker en ydelse i stedet for at arbejde. For arbejdet har en værdi, som ligger ud over det, man kan gøre op i kroner og øre. Arbejdet, det var dengang, og det er nu, en kilde til stolthed. En kilde til værdighed. Til fællesskab. Til glæde over at kunne forsørge sig og sine. Og få den frihed, der ligger i. Ikke at skulle skylde nogen noget. Ikke at lægge nogen til last. Og ikke skulle spørge andre om penge, fordi man har tjent dem selv. Også selvom der ikke var så meget tilbage, når måneden den gik på hel. Det var vigtigt for de brede fyre på skrotpladsen at have et arbejde. Det var vigtigt i sig selv. Og der blev sat en ære i at passe sit arbejde.
og i at passe sit arbejde ordentligt. Og der er tusindvis af danskere, som hver dag går på arbejde, selvom lønnen ikke hører til blandt de allerhøjeste, og hvor alternativet det er at gå på kontanthjælp. Vi skylder de mennesker, at det altid kan betale sig at arbejde, og at den økonomiske gevinst er noget, der kan mærkes. For det er ikke rimeligt, at mennesker skal regne efter. Der skal være et loft over kontanthjælpen, for det handler ganske enkelt om respekt for dem, der er i arbejde. De seneste år der har mennesker i 10.000-vis forladt kontanthjælpssystemet. Og næsten 40.000 færre børn lever i familier, hvor mor eller far er på kontanthjælp. Mange af dem oplever nu i stedet, at deres forældre har en hverdag, der ligner de andre forældres. Med rutiner, med kolleger, og hvor det giver mening for den lille pige at spørge sin mor, hvad hun har oplevet i dag på arbejdet, når de sætter sig ned for at spise aftensmad. Vi ved, at kontanthjælp, den går i arv. Og derfor så skylder vi de børn, hvis forældre er på kontanthjælp, at gøre alt, hvad vi kan, for at deres forældre kan bryde den onde cirkel. Og kontanthjælpsloftet, ja, det er et vigtigt redskab i den kamp, og man gør altså alle børn en bjørnetjeneste ved at fjerne en vigtig del af tilskyndelsen til, at deres forældre kan finde et arbejde. Et arbejde, det er og bliver den allerbedste hjælp, noget menneske kan få. Regeringen og resten af venstrefløjen, ja, de vil en anden vej. De har sat ydelserne til kontanthjælpsmodtagere og arbejdsløse udlændinge op. Og det betyder for eksempel, at der per 1. januar lander en månedlig check på op mod 2.000 kroner til arbejdsløse udlændinge på integrationsydelse. Vi skylder de mennesker, der kommer til Danmark, muligheden for at lære vores fantastiske land at kende. Og det gør man nu engang bedst, ved at man kommer ud på arbejdsmarkedet og møder os. Uanset hvor man kommer fra, uanset hvilket køn man har, det har vi ikke altid været gode nok til. Og det ser vi konsekvenserne af i lommer i vores samfund. Lad os nu ikke begå de samme fejl igen. Når man kommer til Danmark, og man gerne vil være en del af det fællesskab, vi har her, så skal man også gives muligheden for netop det. Og den mulighed, den bliver reelt fjernet, hvis ydelserne er så høje, at mennesker fastholdes uden for arbejdsmarkedet. Den høje integrationsydelse, ja, det er tilsyneladende kun begyndelsen. Og regeringen har sammen med sit flertal bebudet en ydelseskommission. Der er ikke meget, der tyder på, at formålet er, at det bedre skal kunne betale sig at arbejde. Tværtimod. Ydelsesmodtagerne, ja, de står foran lønmodtagerne i køen, når Socialdemokratiet bestemmer. Venstre kommer ikke til at stemme for højere ydelser til kontanthjælpsmodtagere og arbejdsløse udlændinge. Det handler, kort sagt, om respekten for dem, der går på arbejde. Og Venstre kommer altid til at tage deres parti. Der er et paradoks i Danmark. For mens antallet af kontanthjælpsmodtagere er raslet ned, ja, så er gruppen af mennesker på meget langvarig kontanthjælp, den er fortsat alt for stor. Der er noget galt. Det er jo ikke meningen, at man skal være på kontanthjælp i hverken 5, 10 eller 15 år. Og jeg ved udmærket, at der gemmer sig mange triste skæbner bag de her tal. Og jeg ved, at der er mange, som ikke kan passe et arbejde. De mennesker, dem skal vi altså hjælpe. Og samfundet svigter, når vi parkerer folk permanent på en midlertidig ydelse. Det er ikke godt nok.
Der er også en anden gruppe, som godt kan tage et arbejde. Hvor det måske bare er endt sådan, fordi vi som samfund i misforstået godhed har glemt at stille krav. Det skal vi gøre mere, end vi gør det i dag. For fremtiden, der skal vi stille krav om, at man skal tale dansk, hvis man skal have fuld kontanthjælp. For vi skal gøre alt, hvad vi kan, for at hjælpe mennesker ind i det arbejdende fællesskab. Gennem de senere år, så er debatten om arbejdsmarkedet, den er drejet væk fra retten til at have et arbejde til i langt højere grad at handle om retten til ikke at arbejde. Arbejdet bliver set som et nødvendigt onde. Noget, man skal lide under, indtil man kan blive fri. Og jo tidligere man kan blive det, desto bedre. For vores eget vedkommende, ja, der har vi nok talt meget om, at folk, der går på arbejde, får vores velfærdssamfund til at hænge sammen. Bevares. Det er også sandt. Men det er jo ikke det, der er det vigtigste. Vi er venstrefolk. Vi sætter mennesket før systemet. Og det enkelte menneskes værdi er at være en del af det arbejdende fællesskab. Det kan og må aldrig reduceres til et tal i et regneark. Og det skal vi huske på. Derfor så er der stadigvæk rigtig mange, som har et hårdt arbejde. Mine gamle kolleger på skrotpladsen, de har et fysisk rigtig hårdt arbejde. Og det slider. Og hvis man er nedslidt, ja, så skal man selvfølgelig kunne trække sig tilbage fra arbejdsmarkedet på en ordentlig måde, på en værdig måde. Og derfor er jeg glad for, at den nye seniorpension, som et bredt flertal i Folketinget står bag, træder i kraft her per 1. januar. For alle de danskere, der hver dag står op og går på arbejde, de skal vide, hvor de har Venstre på deres side. For lidt over en måneds tid siden, der blev Venstre inviteret til en kop kaffe hos finansministeren. Det var da forhandlingerne om finansloven gik i gang. Det var nok mest sådan en høflighedsvisit. Vi er i hvert fald ikke rigtig blevet inviteret siden. Det kan man lægge meget i. Jeg vælger at lægge det i det, at regeringen nok udmærket ved, hvor de har Venstre. For vi insisterer på, at pengene skal passe. Vi insisterer på, at pengene skal tjenes, før de kan bruges. Og vi insisterer på, at skatten ikke skal sættes i vejret. Regeringen har overtaget Danmark med en stærk økonomi, med rekordhøj beskæftigelse, med styr på asyltilstrømning og med det laveste antal offentligt forsørget i mere end 30 år. Og råderummet, ja, det bliver opjusteret gang på gang. Det burde vel i virkeligheden være en smal sag at lave sådan en finanslov. For der er penge i kassen. Vi vil levere på det velfærdsløfte, vi har givet. Sådan så de dygtige mennesker, som tager sig af os i skolerne, på plejehjemmene, på hospitalerne, ikke skal løbe endnu hurtigere, når der kommer flere børn, når der kommer flere ældre i de kommende år. Vi vil afsætte penge til at tage de næste skridt i den ansvarlige grønne omstilling. Vi vil holde hånden under danske arbejdspladser. Vi vil understøtte væksten. Og ved I hvad? Det kan vi gøre, uden at hæve skatten. Og det er Venstres vej. Regeringen og resten af venstrefløjen, de vil en anden vej. Det afspejler vel i virkeligheden meget godt forskellen mellem økonomisk ansvarlighed
og socialister. Regeringen har fremlagt en finanslov, der viser, at de åbenbart tror, at de gode tider aldrig stopper. En finanslov, der hæver skatten markant. En finanslov uden et eneste forslag, der holder hånden under vækst og arbejdspladser. Lige nu, der går det godt i Danmark. Heldigvis. Men det er ikke en naturlov, at det bare fortsætter. Det er altid klogt at tage sine forholdsregler i en tid, hvor usikkerheden om økonomien den trænger sig på, fordi der er advarselslamper, som lyser op rundt omkring. Vi har Storbritannien, der er ved at forlade EU på et eller andet tidspunkt. Vi har en handelskrig mellem USA og Kina, og vores største handelspartner mod syd, Tyskland, er begyndt at tabe pusten. Men forholdsreglerne, mådeholdet, ansvarligheden, den kommer altså ikke af sig selv. Regeringen og venstrefløjen, de kommer til at fortsætte ufortrødent, indtil det radikale venstre siger stop. Der er mange, der har bemærket, at jeg på det seneste har brugt noget tid sammen med Morten Østergaard. Jeg har ovenikøbet taget en rullekravesvætter på. Ja. Hvad man ikke gør for Danmark. Venstre, vi byder os gerne til. Men det brede samarbejde, ja, det har ikke været særlig høj kurs, siden regeringskontorerne blev skiftet ud efter valget. Så derfor, kære Morten Østergaard, nu er det nu. Det er nu ved den her finanslov, at du kan vise, at den økonomiske ansvarlighed stadig er en del af det radikale DNA. Der er danskere, der har stemt på jer og sat deres lid til, at I vil være dem, som holder fast i tøjlerne. Være dem, der sikrer, at det hele ikke løber løbsk. Så det er nu, det radikale venstre kan vise, at I ikke lægger stemmer til en finanslov, der gør det dyrere at være dansker, og som gør det sværere at drive virksomhed i Danmark. Venstre, vi vil altid føre en økonomisk ansvarlig linje. Og vi vil altid kritisere en regering, der gør det modsatte. Ikke fordi det bare handler om decimaler i et regneark, men fordi det handler om så utroligt meget mere. Det handler om mennesker. Det handler om menneskers muligheder. For en decimal i et regneark, ja, det kan betyde forskellen på, om den nyuddannede kan finde sig et job eller ej. Om væksten den er høj eller lav, ja, det kan være forskellen på, om den lille håndværksmester tør ben an med en lærling, eller om man lige vil se tiden an. Og de små udsving på en graf, ja, det kan være forskellen på, om en gammel virksomhed kan holde skruen i vandet, tro på fremtiden, eller om man går konkurs, fordi ordrene de bliver færre. Og endelig, så er det forskellen på, om vi også har råd til vores velfærd og til vores grønne omstilling i fremtiden. Venstre skal man vide, hvor man har. Pengene skal passe, og skatten skal holdes i ro. Nu er det jo ikke kun finansloven, der forhandles på Christiansborg. I øjeblikket der mødes partierne også for at drøfte en aftale om en klimalov.
Den aftale, den skal gerne falde på plads inden jul. Og i Venstre, der støtter vi målet om at reducere udledningen af drivhusgasser med 70% senest i 2030. Det er et ambitiøst mål, vi sætter os her. Endnu et ambitiøst mål. For med Venstre i spidsen, der har vi i forvejen sat os målet om, at Danmark skal være klimaneutralt i 2050. Men vores mål, ja, det skal være ægte grønt. Et dansk klimamål, det må ikke føre til, at vi bare hovedløst skubber udledningen af drivhusgasser ud af Danmark, sammen med alle de gode arbejdspladser, der følger med. Arbejdspladser, som allerede er rigtig godt i gang med den grønne omstilling, og som producerer mere og mere bæredygtigt, som tiden går. Klimakrisen, den er global, og den danske indsats, ja, den skal også være global. For vi skal ikke flytte udledningen af klimagasser. Vi skal nedbringe den i stedet. Og vi har taget de første mange skridt. Sidste år, der lavede vi den mest ambitiøse energiaftale nogensinde med alle Folketingets partier. Jeg er sikker på, at den næste energiaftale, den bliver endnu mere ambitiøs. Og det er godt. For Danmark skal fortsat gå forrest i den grønne omstilling. Jeg havde i en, synes jeg selv måske lidt for kort, periode, det privilegium at være miljø- og fødevareminister i Danmark. Jeg er rejst ud i verden for at være med til at sælge dansk teknologi, dansk viden, som verden i den grad efterspørger. Og når man løfter blikket, og man møder kolleger, organisationer og erhvervsliv fra andre lande, ja, så er der én ting, som altid går igen. Og det er, at der står en enorm respekt om Danmark, og om hvor langt vi allerede er nået. Der er altså ikke mange andre lande derude, som ikke gerne vil bytte deres udfordringer på miljø- og klimaområdet med vores. Og med 70%-målsætningen, der forpligter vi os til at nå et mål, hvor det endnu ikke er klart, hvordan man kan nå hele vejen. Det bliver svært. Og der er mange, som undervejs kan fristes til at gribe til gammelkendte løsninger som forbud og skattestigninger. Ting, som måske nok på den korte bane kan gøre Danmark mere grønt, men som vil fremriste Danmark positionen som foregangsland. Venstres vej, det er en anden. Det er med nye løsninger. Det er forskning, innovation, nye måder at gøre tingene på. For målet, det må være en grøn omstilling, hvor danskerne bevarer den frihed, den velstand og de muligheder for at leve et godt og moderne liv, som vi har i dag. Mens vores aftryk på klimaet og på miljøet bliver mindre og mindre, for til sidst at blive helt ubetydeligt. For sådan bliver vi ved med at være et ægte, grønt foregangsland, som andre lande har lyst til at kopiere. Der er jo ikke nogen, der vil betragte Danmark som et foregangsland, hvis vi går den modsatte vej. Vores mål om at nedbringe udledningen af klimagasser, ja, det kommer over til at være styrende for mange af de beslutninger, som skal træffes i de kommende år. Og det er altså alt for vigtigt til, at det kan laves smalt. Der er to partier i Danmark, som historisk altid har taget ansvaret på sig. Det er Venstre, og det er Socialdemokratiet. Og hvis det her, det skal have bredde, hvis det her, det skal være holdbart, og hvis det skal gøre, at Danmark fortsat er et ægte, grønt foregangsland, ja, så skal det laves mellem Venstre og Socialdemokratiet. Vi er klar.
Men mål, ja, de løser jo ingenting i sig selv. Store investeringer kræver tid. Og regeringen vil i stedet for vente med at forhandle, hvordan vi faktisk når målet. Og ved I hvad? Det forstår jeg simpelthen ikke. Vi er klar til at forhandle. Vi er klar til at finde finansiering i råderummet. Vi er klar til at udvide indsatsen med en global klimastrategi. Vi er klar til de næste skridt i den grønne omstilling. Alle skal vide, hvor man har Venstre. Forrest. Også i den ansvarlige grønne omstilling. Klimakrisen, den er et eksempel på en global udfordring. Danmark skal gå forrest som det gode eksempel. Men der er intet land, og der er slet ikke et lille land som vores, der kan løse det hele alene. Vi løfter højst i flok. Jeg er blevet fortalt meget om internationalt samarbejde som barn i familien Ellemann Jensen. Som i rigtig meget. Og der er mange måder, man kan lære om værdien af, at lande slår sig sammen og løser de store opgaver i fællesskab. Man kan få det ind med modermælken, man kan tage til konferencer, man kan tage på studierejser, man kan måske endda læse sig til det. Man kan også tage et dannebrog på skulderen, og så tage ud i verden og lære det i praksis. Da jeg var soldat, der blev jeg udsendt til Bosnien. På bagkant af en konflikt, som havde flået et land fuldstændig i stumper og stykker. Og det var ikke før, at jeg oplevede her, hvordan danskere, nordmænd, svenskere, amerikanere, briter, indere, polakker, mange flere, puljede vores kræfter for at holde freden i et land, hvor konfliktens gløder altid ulmer. Det var først der, at jeg sådan rigtig kunne mærke på mig selv, og rigtig kunne forstå, hvor meget vi egentlig kan sammen. Grænseoverskridende udfordringer, det kræver nu engang grænseoverskridende samarbejde. Og det samarbejde, jamen det er lige nu vigtigt som sjældent før. For en uge siden, der fejrede Berlin og resten af Tyskland, resten af Europa, resten af verden 30-året for Berlinmurens fald. Jeg skal hilse at sige, at jeg også havde min egen lille fest derhjemme. Og jeg kan huske den der fornemmelse, da vi så ossierne strømme igennem muren, ud af DDR, ind i friheden, ind i det frie Europa. Optimismen, forventningen, spændingen, håbet, det kunne mærkes helt ind i sjælen på alle os, der sad og så med i farver. Der var ikke nogen, der var i tvivl om, at det her, det var så stort, så der skulle gå mange år, før at vi rigtig kunne forstå det. TV-avisen, den blev oven i købet udvidet med 5 minutter. Ja. Det var sådan, man vidste af noget, det var alvor henne i 80'erne. Murens fald, det var et led i en kæde af begivenheder, som til sidst førte til selve ondskabens Sovjetunionens kollaps. Der er kun gået 30 år. Og alligevel, ja, så føles det som fjern fortid. Måske er det endda svært for nogen at forestille sig, at det nogensinde kunne ske igen. Lande, der engang var vores fjender, de er i dag vores nærmeste allierede. Berlinmuren, den er kommet på museum, og den er blevet solgt i små stykker, mange, mange gange. Det er en fantastisk historie. Og den skyldes jo ikke mindst de fællesskaber, som har givet de tidligere østlande håb
som har givet dem demokratisk retning, som har givet dem en plads ved bordet. EU, NATO, Europarådet. Og i dag skal jeg hilse at sige, at der er nok faresignaler. Vi har en uforudsigelig amerikansk præsident. Vi har en aggressiv Putin med stormagtsdrømme, som har gjort det til en vane ikke bare at teste, men også at overskride vores grænser. Vi har en tyrkisk præsident i et altid uroligt Mellemøsten, som nok gerne ser et mindre stabilt Europa. Og vi har et migrationspres fra millioner af afrikanere, der hellere ser en fremtid i Europa end derhjemme. I Europa der har vi altid haft lettere ved at bekrige hinanden end det modsatte. Og der er stærke kræfter, som forsøger at destabilisere de fællesskaber, som har været afgørende for den politiske, økonomiske og sikkerhedsmæssige udvikling i Europa de sidste mange årtier. Europa skal også vide, hvor de har Venstre. Vi kommer aldrig til at gå på kompromis med vores støtte til samarbejdet i Europa. For en uge siden var der en række koordinerede episoder med hærværk, med chikane, rettet mod jøder i Danmark. Og at det skete på årsnatten for krystalnatten, det gør det bare endnu mere afskyeligt. Venstre vil altid stå på et urokkeligt fundament af trosfrihed. Og derfor vil jeg også gerne sige det meget klart til alle religiøse mindretal. Det er ikke jer, der ikke skal have en plads i Danmark. Det er dem, der chikanerer og forfølger religiøse mindretal, der ikke er plads til i Danmark. Og det giver anledning til dyb bekymring, at der er nogen i Danmark, som tilsyneladende mener, at man skal udvise mennesker alene på grund af deres tro. Som udsendt soldat, der har jeg set, hvad etnisk og religiøs opdeling det kan betyde. Sådan skal Danmark ikke være. Det er et grundlæggende princip, at vi ikke dømmer folk på deres tro, men på deres gerninger. Og det er jeg sikker på, at langt de fleste danskere også mener. Men det er også klart, at frustrationen gennem årtier er vokset hos rigtig mange over at se de integrationsproblemer, som stadigvæk er uløste. Årti efter årti. Og som for en dels vedkommende har rod i både kultur og religion. Vi skal stå urokkeligt fast på, at man må tro på, hvad man vil. I alt for mange år, der har det imidlertid ført til, at vi selv er gået på kompromis med det, vi tror på. Ligestilling. At man skal forsørge sig selv, hvis man kan. Hvordan vi gør tingene. Hvordan vi har indrettet os i Danmark. Og det går da ikke. Der er stadig alt for mange, som er kommet hertil, der ikke har taget Danmark til sig. Som stiller religiøse særkrav, som fylder i de rigtig dårlige statistikker. Og som i det hele taget lever et liv,
Som om de boede i en helt anden del af verden med andre værdier end de værdier, der gælder her. Som altid, der er billedet noget uklart. Der er noget, der går godt. Der er andet, der går dårligt. Men Venstres politik, den er klar. Du har frihed til at tro på, hvad du vil. Du har ikke krav på, at samfundet indretter sig efter dig. Alle i Danmark skal vide, hvor de har Venstre. Og vi går ikke på kompromis med danske værdier. En anden dansk værdi, det er, at vi i Danmark løser mange ting i fællesskab. Det har skabt et tryggere, et mere retfærdigt samfund, som mange misunder os. Hospitaler, skoler, plejehjem, vuggestuer, erhvervsskoler. På et eller andet tidspunkt i livet, der har vi alle sammen brug for det fællesskab, der er her. Og herhjemme, ja, der deles vi om regningen, og det er det, vi normalt kalder velfærd. Velfærdssamfundet, det giver muligheder. Og det kan være med til at udviske de forskelle i livet, som mange steder i verden afhænger af, om man er rig eller om man er fattig. Det er i virkeligheden der, velfærdssamfundet, det er allerbedst. Når det er med til at sætte mennesker fri. Uanset hvor livet har placeret dem. Og et stærkt velfærdssamfund, det er den bedste måde, man kan give alle forudsætningerne for at leve det liv, som netop de vil. Der er en bagside af medaljen, og det er ufleksible løsninger, papirnusseri, standardmål. At det bliver velfærdens institutioner og systemer, der kommer først, mens mennesket kommer til sidst. I Venstre, der tror vi jo ikke på, at alle danskere passer ned i den samme skabelon. Og vi mener det, når vi siger, at velfærdens opgave, det er at give mennesker muligheder. Og det gælder også inden for velfærden selv. Venstre har med Anders og Lars i spidsen, stod for at indføre det frie valg. Patienterne kan vælge operationen på privathospitalet, hvis ventetiden i det offentlige den er for lang. Ældre kan vælge, hvem der skal komme i deres hjem, hjælpe med at lave deres mad. Og forældre kan vælge en friskole og få en del af prisen for en plads i folkeskolen med sig. Det giver danskerne frihed til at vælge. Og jeg tror nogle gange på, at danskerne er bedst til hver især at bestemme, hvad der passer bedst i lige netop deres eget liv. Jeg har i hvert fald selv været glad for at have muligheden for at vælge den skole, som passede bedst til mine børn. Jeg ved, at mange er det samme. Og jeg under alle forældre, uanset indkomst, den samme mulighed for at vælge, som jeg har haft. Og den seneste tid, der har det reelle frie skolevalg, det har været under pres igen. Statsministeren, som ironisk nok kalder sig børnenes statsminister, har foreslået, at det skal være dyrere at bruge det frie skolevalg og at vælge en friskole til sit barn. Jeg synes, det er en underlig form for solidaritet. Og Socialdemokratiet, ja, de er begyndt at varme op til et opgør med det frie valg i ældreplejen. Alle de danskere, der er glade for det frie valg, de skal vide, hvor de har Venstre. For os, der er velfærd, det er aldrig lige med tvang. Vi står vagt om deres ret til at vælge det, der passer bedst til dem.
Som jeg startede med at sige, så har jeg nok ikke taget den slagne vej ind i politik. Men det, jeg har lært uden for Christiansborg, det, jeg har lært som soldat, det, jeg har lært i dansk erhvervsliv, det er i virkeligheden det, jeg allerbedst kan lide ved Venstres politik. Det skal kunne betale sig at arbejde. Et arbejde har en selvstændig værdi for det enkelte menneske. Pengene skal passe. Skatten skal holdes i ro. For det er bedst for danskerne i det lange løb. Klimapolitikken skal være ægte grøn. For opgaven er at nedbringe CO2-udledningen og ikke bare flytte det. Vi bakker entydigt op om det europæiske samarbejde. For vores interesser, det tjenes nu engang bedst ved, at den danske stemme bliver hørt. Vi står fast på trosfriheden, og vi står fast på de danske værdier. Vi ønsker et stærkt velfærdssamfund med frihed til at vælge. Det er der, hvor man har Venstre. Da vi var her sidst, inviterede jeg de andre blå partiledere på kaffe. Og vi er i gang. Og vi har bestemt ikke drukket den sidste kop kaffe endnu. Og der kommer jo flere og flere kopper om bordet. Jeg synes, at vi her fra Venstres landsmøde skal sende en bred, glad hilsen til alle de partier, som ønsker en borgerlig, liberal statsminister i Danmark. Se nu her op til landsmødet, så er der jo mange kommentatorer, der har spurgt mig, om Venstre ikke snart skal lave det hele om. Det er i grunden ret tankevækkende, for der er ikke et eneste medlem af Venstre, der har spurgt mig om det samme. Der er måske snarere nogen, som har følt, at det har været sådan lidt vel rigeligt med, at vi mente noget nyt. Så kære venner, revolutionen kommer heller ikke i dag. Venstre skal man vide, hvor man har. Tak for ordet.